Vi går også klar til at synge nu, og min sommercykel er også mega nice. Og klokken kun 8. Alle cykel. Ja. Nu er vi på vej i bussen, og jeg har min øks på til min kjole, så det synes jeg er mega sejt. Vi får ligesom strik på sådan modsat, ikke? Nu er vi på vej til vores anden konkurrence, eller vi er faktisk lige om lidt. Men ja, det her, vi tror, den bliver lidt sådan sværere, fordi der er flere sådan voksne kor med. Ja, for det var sådan noget børnekor, og nu er det kirkemusik, tror jeg. Ja, så den anden kategori. Ja, vi krydser fingre. Det gik så godt, ikke? Det gik bare utrolig godt. Og når man tænker på, at vi har brugt måske 10.000 Kleenex på den her udstilling, så gå ind og synger høje ansvar på den måde der. Jeg er så stolt. Vi tror, vi vinder, ikke? Jo! Skal vi lige sende en bøn til Gud om, at vi kommer op på placeringen? Jeg sætter en til universet. Jeg siger amen, amen, amen. Så vil jeg lige synge ind til anden runde. Vi er alle sammen pissyge. Jeg i hvert fald. Ja, det er smidt mig faktisk. Nej, faktisk. Vi har lige været inde og synge anden runde. Det var kormusik, og vi var mod de store kor. Og jeg tror, det gik skide godt. Vi får ud af det her. Altså først er rigtig godt ud. Ja. Okay, så vi statuslivet er, at vi er på vej hen til en restaurant. Ja, vi er på vej hen til dejlig frokost. Hen på en restaurant, som vi ikke har været på før. Og vi har lige sunget koncert på en anden konkurrence. Det gik virkelig godt. Jeg skal ikke klæde mig i bussen igen. Der er slet ikke presset. Skåbe ligesom glas, når de mørke tanker slår ud og sidder fast. Hvad sker der? Flemming og så tak på hende. Okay, vi har lige sunget konkurrence. Og så har vi lige været over i bussen og hørt partymusik med Flemming. Det var vildt sjovt. Og nu skal vi spise på en restaurant i Østbyen. Ja, og vi skal have noget lækkert, og vi ved ikke, hvad det er. Okay. Hallo. Vi har korprøve nu. Jeg ved ikke, hvorfor vi skal Det er virkelig unødvendigt, fordi vi skal ikke synge flere koncerter. Ja, og vi er rigtig trætte mig alligevel. Vi vil rigtig gerne tilbage til hotellet, og vi får sovetid, men vi har ikke rigtig nogen penge tilbage. Ja, eller du har ikke. Jeg har ikke. Men sådan, vi skal også bare lige rest og tage os en god lur, og jeg ved ikke hvad, lægge nogle selvbruner på knows. Who knows, it could be anything. Er det ikke rigtigt, Malene? Vi er klar til at sove. Ja, what she said. Hey vlog, Lena sidder her og reagerer. Så vi har været ude og spise, og så været inde og sådan øve på nogle sange, vi skal. Der kan man ikke sammen, der skal synge til sådan noget bilfremvisning, hvor vi skal synge på engelsk og engelske biler, og tyske biler, svenske biler og sådan noget. Og
andre tager ud på museum, og mig og Liva, vi tager tilbage til hotellet, fordi at vi kan ikke mere hjem. Vi er døde, altså vores stemmer er... Det vi gav i dag, heldigvis var det sidste koncert, som vi skulle synge. Det var det. Det var det, vi gav det hele. Vi gav den hele skallen, og det lød skrivegodt. Og vi gjorde det godt, og folk var glade. Og vi fik måske dommer til at græde. Who knows? Og så i aften får vi også placeringer på, hvordan det gik. Så det bliver spændende. The best song wasn't the single, but you weren't either. Living in Ladera Heights, like Beverly, domesticated paradise, palm trees and pools, the water's blue, feels good. Guys, det er lørdag i dag. Sidste dag, eller? Nej, næste sidste dag. Sidste hele dag, vi er her. Og jeg trænger til at komme hjem. Vi har lige været på museum og høre en mand synge. Så det var faktisk rimelig vildt. Ja. Okay guys, vi er herinde, ceremonien er ikke startet, hvis jeg tror, at vi har placeret, eller hvem der har placeret dem op under guld. Og vi vil ikke jinx noget, men jeg tror, vi er ret højt oppe på ranken. Jeg tror ikke, vi er sådan helt nede. Vi er i hvert fald ikke helt nede, det ved jeg, vi får gode til. 0 til 15, og vi er 15, ikke? Max. Så jeg tror, vi er 15 år. Så jeg tror, vi er der. Vi er top op. Og jeg tror, i kirkemusik, jeg tror, vi er okay oppe i rankerne. Vi fik dommer til at græde, ikke? Så... hej, vi sidder til prisoverrækkelsen. Vi venter i spænding på, at det her lort starter. Og lige bag os så sidder vloggen selv og vlogger. Og så gang 2, det er så lang tid, vi taler. Så ja, vi håber, det ikke gør igen. Vi satser på, at der ikke er mange taler, fordi så græder jeg. Så løber jeg væk. And all of those who took part on Friday are now in particular honor. Please welcome our drummer, composer and conductor, Laura Jakobsson. It is a very easy song. You should learn just the refrain, which goes like ram tara tara birigiri ram tari ram ram. Easy, right? Okay. Ram tai radi ridi ridi. Ram tai ridi ram la la. Ram tai ridi la la la. Perfect. And now all together. Ram tai radi ridi ridi ram tai ridi la la la. All 3 voices together. Yeah. Da da da. 1, 2, 3. Ram tai radi ridi. Ihre Motivation geschenkt haben. And now we begin with the most exciting part of the evening, the announcement of the results. We now invite the individuals to the stage who have rehearsed with you over the past weeks and months and probably years and have given you all their strength, their emotions and their motivation. Einen kräftigen Applaus und einen herzlichen Applaus für alle Ihre Dirigentinnen und Dirigenten des Wettbewerbs und des Festivals. A big and hearty round of applause for all your conductors of the competition and the festival.
category G1, Children's Prize. With 22.78 points in the Golden Diploma Level 3 is of course the Copenhagen Girls Club. And finally, the results of the category F, Sacred Choral Music a cappella. With 19.33 points and a silver diploma level 9. Chore TU Braunschweig. Vi ser silver. Vent nu lige lidt. Vi ved jo, hvem der er guld endnu. Og Therese med presset. Jeg tror ikke, vi får en placering. Nej, jeg tror ikke, vi får en placering i den her. Vi er mod voksne. Der kommer en til, men jeg tror ikke, vi vinder den her. Nej. Det tror jeg ikke. Vi får presset til at klappe. Okay. Sacred Choral Music a cappella. With 24.06 points and a Golden Diploma Level 4. Copenhagen Girls! Det var du cool i alle vores kategorier. Now, we come to the last prize of the evening. The Festival Prize of the Saxony-Anhalt Choir Association for the highest score in the entire competition as part of the second International Choir Festival Magdeburg 2024. Der Festivalpreis des Chorverbands Sachsen-Anhalt geht an. The Festival Prize of the Saxony-Anhalt Choir Association goes to Copenhagen Girls! Vi har vundet, vi var den kurs, der vandt det hele. Vi har vundet, vi gjorde det! Hvad så, piger? Hvad så, piger? Vandt man lige hele lortet? Det var det, der vandt i dag. Det var derfor sejren af. Ole, ole, ole. Vi prøver dessert, guys. Gratis dessert. Yes. The book on the shelf is always repeating itself. Hjem. Vi er færdige, og vi vil sige farvel herfra. Vi ligner noget, jeg ligner noget løgn. Jeg kan ikke noget godt, så jeg ikke ligner noget løgn. Tak for at I ville se med. Vi er færdige.